Hej og velkommen til. I dag så skal vi snakke om fordøjelse og absorption af jern. Og som I kan se, så er der en frygtelig masse ting at huske, men jeg vil prøve at tage jer igennem det, så det giver lidt mening. Jeg har skrevet her og her, der har jeg skrevet, hvad for nogle navne det er vigtigt at huske. Og noget af det, som er lidt heldigt ved netop absorptionen af jern, det er, at mange af navnene faktisk giver mening. Det er sådan, at i vores kost, den primære kilde til jern i kosten, det er jern, der er bundet i hem. Og hem, det bliver delt til henholdsvis ferrojern og porfyrin inde i cellen. Det kommer til at beskrive lige om et øjeblik. Men udover at der er hem i vores kost, så er der også ferrojern og ferrijern. Ferrojern kan vi optage direkte igennem vores DMT1 receptor. Det er, den optager divalente, altså for eksempel calcium og ferrojern og sådan, altså hvor de enten har plus 2 eller minus 2, altså det er en ion med plus eller 2, plus eller minus 2 ladning. Så er det sådan, jeg tror faktisk kun det er plus. Det må jeg lige, det tror jeg. Nå, men uanset, så har vi altså i vores kost hem, ferrijern og ferrojern. Ferrojern optages direkte gennem DMT1. Ferrijern, det skal reduceres, og der har vi en ferrireduktase, der hedder et enzym, der hedder D-cytokrom B, og det laver vores ferrijern om til ferrojern, der så kan transporteres ind i cellen gennem DMT1. Heroppe der kan I se hem, der bliver optaget igennem vores heme carrier protein 1 ind og bliver delt i porfyrin og i ferrojern, og det er hemoxygenasen, der står for den splitning der. Godt, så ude i tarmlugen har vi ferrojern, ferrijern og hem. Nu har vi lavet hem ind i cellen, hvor vi har et enzym, der kan lave dem om til ferrojern, som vi kan bruge til noget. Og så har vi ferrijern, der bliver reduceret med vores D-cytokrom B sammen med vitamin C. I kan se her, D-cytokrom B plus ascorbat, det er C-vitamin. Og det er vigtigt for vores jernoptagelse, at vi har C-vitamin. Godt, så nu har vi dækket, hvad det her er for noget, og hvad porfyrin er for noget. Og vi har fået det ind over cellen med vores divalente transporter her, og vores HCP1. Så nu er vi inde i cellen. Inde i cellen, der har vi et vigtigt lille protein, der danner kompleks med ferrojern, og det er mobilferrin. Sådan at vores jern, der stadigvæk ikke er fuldt reduceret, ikke laver ballade inde i vores celle, så går de to sammen, og der kan vi så enten eksportere ud til blodbanen, eller vi kan lagre det i enterocyten. Og vi lagrer det i et proteinkompleks, der hedder ferritin, hvor at det bliver bundet som ferrijern indeni. Og når vi så eksporterer det, så kommer vi ud her af den basolaterale membran igennem et transportprotein, der hedder ferroportin. Så det jeg sagde før med, at man kan huske det lidt på navne, mobilferrin, det er lidt ligesom en bil, der kan køre det rundt inde i cellen, hvor det skal hen.
Vi har så ferroportin, det er havnen. Vi kører hen til havnen, hvor vi skal have det ud i havet, herude i blodet, og have det transporteret et sted hen. Så det er gennem ferroportin. Og det er så sådan med vores ferroportin, at vi også har et hephaestin protein siddende ved siden af ferroportin, som sørger for, at den ferrojern, der bliver transporteret ud af ferroportin, den bliver lavet om til ferrijern, som kan binde til transferin, som er vores skib ude på havet, der skal transportere jernet hen der, hvor vi skal bruge det. Og derudover så har vi også ceruloplasmin ude i blodbanen, som også laver, altså det er faktisk, hephaestin og ceruloplasmin er homologe. De minder enormt meget om hinanden. Hephaestin er bare bundet til membranen her. Og det er lidt forskelligt, hvor man læser, om det er det ene eller det andet. Men uanset hvad, så bliver ferrojernet lavet om til ferrijern i blodbanen, fordi ellers kan det ikke binde til transferin. Transferin har så en transferinreceptor ude i målvævet, der hvor jernet skal optages. Og der bliver der så foretaget en endocytose af transferin og ferrijernkomplekset, hvor at endosomet her så indeholder receptoren, og den splitter så ferrijern og transferin fra hinanden, og så bliver, det har jeg ikke lige skrevet på, så bliver den her del, den bliver exocyteret, så transferin kommer tilbage til blodbanen, og at receptoren kommer ud i den apikale membran igen. Og så har vi så altså et lille endosom, hvor der er placeret DMT-transporter, ligesom her i overfladen, og ferrojernet bliver så transporteret ud og lagret i ferritin, hvis ikke at det bliver brugt til syntese af noget, der har brug for jern. Ja, jo, og så er der lige en ting til, det er, at hepcidin, den har jeg ikke skrevet ind her. Det er sådan, at hepcidin, når det er, at leveren mærker, at koncentrationen af jern er høj, så begynder den at producere hepcidin, og hepcidin slukker for transkriptionen af ferroportin, og derfor så slukker hepcidin for muligheden for kroppen at optage jern. Og det er sådan, at fordi at enterocyten har et enormt højt turnover, altså en enterocyt har en levetid på 3-5 dage, og hvis det så er, at vi får for meget jern, så er det ligesom en buffer, hvor hvis vi slukker for transporten, så kan det godt være, at jernet bliver fanget inde i enterocyten, og at enterocyten dør, men vi bremser jernets transport ind i resten af kroppen, og så kan vi være heldige, at den overdosering, vi nu har fået, at den varer så kort tid, at vi bare udskiller de enterocytter, der har fået for meget jern i sig, og på den måde skiller os af med jernet. Ja, jeg håber, at det var en hjælp til at forstå jernfordøjelse og optag, og så håber jeg, at vi ses snart igen. Hej!